Jeg tager lige noget brød, og så i brødristeren med dem. Første stykke brød, og andet stykke brød. Ka-ching! Og nu bladrer jeg i avisen og venter på, at mit brød er helt perfekt. Hvad? Det gik temmelig stærkt. Det brød er jo ikke ristet. Igen, nej, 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 nej. Nu skal jeg altså gå. Nej, far! Far, skal du have noget? Jan, du er ikke. Juice! Ja, juice! Juice! Tja, jeg kan jo godt lide juice. Hurra! Nå, hvad har vi i køleskabet, man kan lave juice af? Psst, hvad er du? Ananas. Nej, jeg er et blåbær. Rom. Jeg er et brombær. Okay, og hvad så med dig? Hvad for noget frugt kan du lide? Bananer. Så er jeg en banan. Bananer og nogle blåbær. Perfekt. Nej, jeg er et brombær. Nå, jeg er brombær. Du er et brombær. Perfekt. Okay, lad os proppe dem i juicemaskinen. Vent, hvilken frugt kan du ikke lide? Netmelon. Jeg er netmelon. Ja, og jeg er en flue. Nej. Okay, lad os få låget på. Bam. Nå, lad os tænde for juice-maskinen. Okay, sådan der. Låget af. Lad os tage en tår. Netmelon og fluer. Føj! Igen, juice! Nej, unger, vi er færdige nu. Jeg skal altså på arbejde. Først skal du have nogle æg. Ja! Tja, protein er jo godt.